Den her? Ja. Og så bare lidt mere åben mund. Sådan lidt mere ekstremt. Og så kig den anden vej. Let's go. Big ups, big ups. Vi er done, Lukas. Det er fint. Vi har fået den ind. Det gør det. What up boys, velkommen tilbage til endnu en god gammeldags video her på Krav til FIFA. Det er en tradition, vi gør det hver eneste FIFA, så skal der selvfølgelig en video med min lillebror. Også selvom, I mean, se på ham. Han er lidt ked af sin fate, så please ikke være for hård om i kontaktfeltet. Ja, yeah, I know. Hvad sker der for? De siger, ikke tag noget i siderne. Hvad gør hun? Tag noget i siderne. Shut the fuck up. You're a stupid cunt, suck my dick. Anyways, mine damer og herrer, vi har en challenge klar til jer i dag. Det er altid en challenge, når jeg inddrager ham her. Og som I kan se her, vi er inde på noget draft. Det er fordi, det går ud på, at Lukas og jeg skal hver især bygge et draft hver. Jeg har så ved siden af lavet en garanteret League on Team of the Season spillerpakke. Og det jeg gør, det er, at når vi har bygget de to drafts, så åbner den her pakke her. Hvis jeg har bygget det højst rated draft, som er beholde spilleren. Hvis Lukas har bygget det højst rated draft, så skal jeg discard spilleren. Hvis det bliver udgjort, så må jeg også gerne beholde ham. Hvis det bliver udgjort, så dropper vi vores OnlyFans. Nej, okay. Anyways, Lukas, vil du starte, eller skal jeg starte? Jamen, du får lov at starte. Jeg får lov at starte, okay. Jeg har allerede en draft på lidt liggende, så lad os bare bruge den. Og lad os komme i gang. Okay, come on, jeg ved... Footdrafts har været juiced op her på det seneste. Jeg ved ikke, om det stadigvæk er det. Hvis det er, så er det selvfølgelig bare fedt. Vi skal vælge en formation, og jeg tænker, der er god potentiale for den her 3-4-2-1 måske. Ved du, vi prøver at gå med den YOLO. Lad os prøve noget nyt. Den var god back in the days i hvert fald. Og vi starter ud med, den der Rivaldo er rimelig, rimelig nice. Den der Barlow-kort er også sindssygt. Han er sådan ekstremt dyr. 5-star skill til det hele. Men Rivaldo selvfølgelig er ham, vi går med linker op til alt. Og så har vi en angriber. Lad os tage den næste. Okay, Team of the Year, Lewandowski, fantastisk start, vi er kommet i gang med her. Og ja, vi har den næste højre angriber, er det så her, og den er ikke ligefrem vanvittig god. Jeg tænker, vi er nødt til at gå med Sterling her. Vi hopper videre, vi tager en Sergio, endnu en Team of the Year på holdet. Come on, mine damer her. Ja tak, Team of the Year, fortjent oven i købet, helt sikkert. En PL? Vi tager det. Fantastisk. Ser vanvittigt godt ud indtil videre. God kemi også på og så videre. Det kan noget. Venstre midt her. Hvad gør man? Rashford er måske et safe choice på grund af linket med Jorginho, hvis det er, men vi kan egentlig også gå. Vi kan lige så gå med Carrasco, for der er sådan set link til icons derovre. Ved du hvad, det gør vi? Vi tager gerne Carrasco 92 rated. Here we go. Stepper lidt op her engang. Jimenez ser egentlig okay ud. Han ligger så med Carrasco, vi spiller ham derovre, så det tænker jeg, vi gør. Jeg tror ikke, der er noget umiddelbart bedre. Nej, ved du hvad, det gør vi. Og så bytter vi lige rundt på ham der engang. Gør sådan der. Let's go. Vi kan keep os, så vi fuld end startelveren i hvert fald. Så langt, så godt. Og her får vi... vi får en Courtois. Det er decent. Så startelveren til videre ser faktisk okay ud. Der er lige nogle svage links mest over i højre side her. Men jeg tænker mest Sterling her. Klart den værste spiller på den højre side der. Slap af. Vi hopper videre her, og vi tager en keeper igen. Det bliver ikke meget bedre. Det bliver Courtois, der bliver vores startkeeper. Shit, det er okay, men det kunne have været meget bedre. Og det her, det hjælper bare overhovedet ikke. Fuck sake, man. Det ser ikke særlig godt ud til videre. Vi fik altså en vanvittig god start, og det her, det er jo håbløst. Det er jo håbløst, det her. Vi skal nok have fat i en Maddie Cash, måske. For han kan det mindste... gør sådan her, give noget kemi derude. Det er det bedste bud, jeg har i hvert fald. Det ser virkelig, virkelig katastrofalt ud indtil videre. Oh my god. Af alle en Kunku-kort, så får vi det der en Kunku-kort. Det er sådan hans første inform eller sådan noget. Jeg ved ikke, han har sådan 40 inform, så det er sgu helt ikke til at finde rundt i, men... fuck sake, det er ikke særlig godt, det der. Jeg tror, jeg tager en Locatelli. Og hopper videre til det næste. Altså, hvad er det her? Bro, what is this? Man mangler virkelig lige den der sidste kemi for at få det helt op. Og det nytter bare ikke noget her. 91 Salah er selvfølgelig bedre, hvis vi går med ham. Lars har du Martinez måske. Hvad fanden er egentlig bedst her? Jeg tror, Salah er vitterligt bare den bedste, vi kan gå med her. Smider ham herude. Han giver faktisk plus 3 kemi op dem. Bare, det kan jeg ikke. Nå, på grund af pladsen. Oh my god, deres position for faktisk ikke. Jeg er dum. Ja, okay. Shut the fuck up. Vi hopper videre. Og vi hopper videre til endnu mere trash. Jesus. Vi har 4 spillere tilbage igen. Hvis vi bare lige kunne få en bedre taget bare igen her, så synes jeg faktisk, det ser ret decent ud. Måske er det en, der kan
få max kemi herop, fordi det er det, der trækker ned lige nu. Det er virkelig kemien, der mangler, fordi rating er sådan okay. Vi får en god, igen højrated spiller, men bare ikke bruge ham til noget som helst. Og Dama Torre hjælper heller ikke det helt store, hvad jeg lige kan se af. Vi går med rating her. Vi har tre spillere tilbage. Luis Diaz heller ikke, nej. Heller ikke godt nok. Fuck's sake. Vi har to spillere tilbage. Det er bare det, at jeg ikke får 100 keeper der hold. Allerede der har jeg lyst til at se. Den er tabt på forhånd, den her challenge her. Vi får en Robertson. Han er bedre end Courtney Horse eller House. Hvordan fanden du siger det? Og han får et grønt link til Salah, så det er vel noget, I guess. Never mind. Det gav os faktisk minus kemi. What the fuck? Oh my day. Jeg havde faktisk troet, det ville hjælpe, men nej, det kan jeg selvfølgelig godt se. Sidste spiller her. Og vi slutter af med en højrede keeper, LaFont, men ja, der er bare ikke noget igen. Saka kunne måske være en mulighed. Er det lige før Saka er det bedste, fordi LaFont er højere rating, men lige før jeg tror, at Saka faktisk giver sådan en højere kemi i stedet for. Hvis nu vi gør sådan der, og så lige smider Courtney Horse ind igen. Vi får kemi i hvert fald, 96 kemi er stadigvæk virkelig, virkelig skidt faktisk. Det er faktisk utroligt, at vi ikke får fuld kemi her. Okay, jamen jeg tror, at jeg tager et kig på, hvad det bedste, jeg kan gøre her. Okay, vi er på 91 rating. Det er altså, ja, det er ikke vanvittigt godt. Vi skal have valgt en træner. Lad os få det gjort. Det er det, der kan redde holdet her. Men så kræver det, at vi får en træner, der giver os bedre kemi end det der 98. Det er højst indtil videre. Jeg tror, det heller ikke bliver højere end det. Det bliver simpelthen 98 kemi, vi kommer op på. Det er godt nok skuffende. Det er godt nok skuffende. 91 rating, 98 kemi, 189 i rating. Jeg ved, man kan få så meget bedre end det. Det er jo 193, som jeg gerne vil gå efter, så får vi ikke engang en 190. Det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig skidt. Ærligt, jeg ved ikke engang, om der er en måde, man kan få kemien bedre på. Hvis jeg nemlig bare kunne få 100 kemi, kunne have været fint. Well, jeg tror, det her er det bedste, jeg kan gøre. Hvis der er en eller anden, der skriver det i kommentarfeltet, og Kraus, du bare byttede rundt på ham her, så har du fået 193. Wow, så bliver jeg lidt tiltet. Jeg tvivler på det. 189 bliver det. Altså Lukas, du skal have i minimum 190, hvis jeg skal kviksælge min spiller. Husk, hvis han får en 189, så er det lige, så skal jeg ikke kviksælge ham. Så Lukas, det er din tur nu. Hvem, man? Ja, okay, det gør. Vi skal lige have det her med i videoen, fordi hvis der er nogen piger til mig, så skal lige vide, at jeg er god med dyr. Prøv at se. Nice. Det er ikke første gang, jeg ser mig håndtere en pussy. I hvert fald. Og hun vil gerne ned igen. Er de andre pussies, du håndterer, så vil de også så gerne hurtigt væk igen, eller? Den joke har været meget sjov, hvis jeg ikke sådan fucked op min sætning, men altså, vi går med den. Lucas, your turn. Let's go. Okay. Ja, jeg tænker, vi tager 4-3, så vi også får nogle wingers på. Ja, det er også smart. Jeg skulle have gået med en mere sikker formation på det punkt der. Der fucked jeg sgu op. Messi. Går man med ham allerede? Det... Ja. Godt, okay. Det er nødt til. Ja, fair nok. Okay, jeg starter lige med at tage nogen fra bænken af. Okay, han laver en anden taktik. Det er faktisk også det, man plejer at gøre back in the days. Shoot min son, men igen, går man virkelig med den version af hans kort? Gør man det? Jeg tror, jeg gør det for at være på den sikre side. Okay, fair nok. Kom nu lidt. Nu er du mindst decent. Decent går. Det er faktisk okay. Ja, 93 rated. Det er sådan okay, og så synes du kører noget PSG, måske. Okay, så striker. Okay, vi bytter lidt. Vi mixer lidt op. Jeg kan lide striker. Den er ikke... Ej, det kunne have været meget, meget bedre. Det kunne være meget, meget bedre. Du får Memphis Depay i sit Europa League-kort. Det er... Well, bare at der eksisterer et Barcelona Europa League-kort er totalt trist. Tag det, mand. Tænk at være i Europa League, mand. du er et andet finger. Okay, skal nok gå. Nu skal du altid med mig om det. Skal nok gå. Jeg kan lide det her. Det er altså ikke en særlig god start, det her. Det er forskellige ligaer også. Eller du kan tage Kasri, så får du en fransk ligaspiller ind i hvert fald. Men det ser ikke godt ud. Der kommer noget der. En lille bil. Der kommer også en Paul Pogba. Rest in peace, tid i United. Hvad synes du om Pogba's tid i United? Ja, jeg kommer i hvert fald ikke til at savne ham. Lad mig sige sådan, hvad sker der for? Vi giver 100 mil for ham, og så lader vi ham bare gå gratis. Det er Glazers, når de er bedst. Det er fandme god forhandling. Okay, here we go. Der kom noget der. Den der, det brønde, vanvittig. Det er på midtbanen. Hopper vi videre til, igen, Declan Rice. Også et sindssygt kort. Rullet gang, selvom det er ikke særlig specielt længere, hvad er rullet gang. Næsten alle kort der er i fucking rullet gang. Jesus Christ, det er faktisk, hvad fanden er sket med FIFA. Men stadig decent, og du får linksene fra Pirlo og sådan noget der.
Du har jo også Son nede på bænken, du kan spille op i stedet for Rasitska. Yes, sir. Stabil. Det ser faktisk okay ud, det der. Det ser okay ud. Der er nogle gode fundamenter at bygge på i hvert fald. Ruben Dias, his signature, eller hvad fanden hedder det, signature, hvad fanden hedder den der promo der. Sådan okay. Så har men, selvfølgelig en højere version, men... Det er også lidt det, ja. Skal man tage chancen? Skal man gå med hans touch, eller hans nuværende, eller håber man for hans team of season, eller team of the year for den sags skyld? Jeg går bare med ham for en sikkerheds skyld. Keep skal være i år, så har du fuldendt din startelver, og det er ikke engang noget special kort, men altså Hugo Lloris er selvfølgelig et safe choice på momentsposten, og du har jo faktisk, indtil videre har du faktisk rating, og kemien er der næsten, altså det ser ikke dumt ud indtil videre, lad os sige det sådan. KSI, man. Hey, let's go, my G. Big ups. Hold da kæft, det er tragisk, det der. Hold da kæft, det er tragisk. Let's go! Jeg nyder det her. Du har 7 spørgsmål, du har bænken. Det er nu, det skal clutches op. Og det der, det er ikke en god start i hvert fald. Det er en total fucking elendig start. Ja, det siger du ikke. Kan du se det her? Kan du se det der? Åh, for fuck's sake. Det er faktisk lunt, mand. Det er ret lunt. Man kan sige, du har den der Nuno Mendes, den er så lidt ligegyldig nu, men stadigvæk... Det bliver faktisk tæt der. Det bliver faktisk rigtig tæt, det kan jeg sgu godt mærke. En kunko. Han passer bare ikke ind overhovedet. Du har ingenting, hverken fransk eller Ligue 1. Jeg går bare med på rating. Det er down to the wire, det her. Det er sådan, det, er det næst sidste spiller, du skal ind og vælge her. Fedon Torres. 90 rating er du nede på nu. Husk, det er 189, du skal slå. Og det der, det er en elendig sidste spiller at få. Og kan man få den? Det bliver så lidt spændende. Okay. Det er 189, det der. 189. Yeah. Let's go. Fuck. Du har allerede slået den. Jesus kan Christ. Kan du se det her? Ja. Sygt. Shut the fuck up. Du har allerede slået den, når du har den 92 og en 93 spiller på bænken. Og du har ikke engang valgt en træner nu. Jeg skulle bruge en træner for at få den op på 98 kemi. Du har bare 100 kemi. For fuck's sake, hvad er det her? Men det er også bare sådan nogle af dine... Prøv at kigge nogle af dine player picks. Vanvittig god kemi. Men måske for... Ja, ved du hvad, jeg tror, jeg fucker mig selv op ved at tage den der fucking formation, jeg tog. Jeg tror virkelig, jeg fucker mig selv op der. Der har vi den bare lige for at confirm den 190 rating. Det er med, at Mark Rey har fucking Messi. Det er Brøgne. Og Joao Cancelo. For fuck's sake, man. Jeg må så også lige... Altså, man må tage den af. Vanvittigt godt draft. Ikke, altså, ikke at du har gjort noget for det. Du har vitterligt bare valgt de spillere, der kom. Men ja, man kigger på det selv på bænken. Som sagt, du har Nuno Mendes liggende herude. Depay, det er fucking insane. Hvis vi skal reagere, som JK'en altid gør, gør den altid sådan her. Let's go! Det er faktisk true. Well, here we are. Lukas vandt udfordringen, sådan, selvom det kun var med én rating højere, så er det stadig relativt suverænt, vil jeg mene, han gjorde det. 190 rating fik han i alt, kunne sikkert have været højere, hvis han lige havde fyldt rundt på nogle spillere. Faktum er, jeg skal discard den her spiller ligegyldigt hvad. Magter jeg det? Nej, det gør jeg ikke. Skal jeg gøre det? Well, ja, det skal jeg. Så lad os se, hvad der gemmer sig i pakken. Vi åbner den her. Please ikke være noget godt. Let's go. Ikke være noget godt. Fransk, CM, Marseille, Guendouzi. I mean, det er jo faktisk et decent kort. Er det ikke? Altså, da der kommer fransk frem, det er første, jeg tænker, det er bare, det er Mbappé. Jeg skal til at discarde Mbappé. Vi får Guendouzi. Jeg ved ikke, hvor god han faktisk er i forhold til sådan resten af holdet. Altså, jeg tænker, hvor meget han går for, men der går lidt for sådan 100k, så det er jo ikke sådan helt worthless. Det er jo ikke, fordi det er en eller anden sådan random spiller, der var discard anyways. Det er faktisk ret decent. Ved du hvad? Guendouzi. Du er også et Arsenal-svin, så farvel og tak. Og med det, mine damer og herrer, så var det det for den her challenge. Lukas, tak for... Sæt dig på den, mand. Ja, tak for at være med. Lukas, der er link til hans... Min OnlyFans. Til OnlyFans, ja. Gå ind og køb den. Kom nu, please, hallo. Jeg bruger pengene, kom nu. Lukas, du er 16 år. Man har aldrig fået dem til det, jo. Okay. Bare lige sådan for legal reasons... Han har ikke en OnlyFans. Jeg promoverer ikke en OnlyFans. Jeg promoverer ikke børneporno her på kanalen. Bare lige hvis nu lige på procent med derude. Bare rolig. Men giv det 2 år. Bare rolig. Okay. For fuck's sake. Men ja, mine damer og herrer, det var altså det for den her video. Altså skud til Lukas. Tak for at være med. Det er en fornøjelse. Smid... Ja, kom. Nej, kom ind.
Charmander. Det er jo sjovt, jeg har lige lavet den på dig. Men seriøst, Charmander. My G. Fantastisk, ikke akavet overhovedet håndtryk, vi har her. Og til det, så vil jeg faktisk bare gerne sige tak, fordi vi så med alle sammen. Det var en fornøjelse. Smid like på videoen, hvis I vil se mere med Lukas. Skriv ned i kommentarfeltet. Hvad? Følg min Instagram, please. Okay. Følg, hallo, kom nu. Yes. Jeg har brug for at følge jer. Du poster aldrig noget på kom. Det. Ja. Nej, men derfor, altså, så hvis, hvis der er nogen piger derude, videoer please. Med Lukas, så skriv ned, hvad I kunne tænke jer at se ned i kommentarfeltet. Og jeg er der, kan sige selvfølgelig som altid. Tusind tak, fordi I er sammen. Smid like på videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Let's go. It's a wrap. Let's go!